Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Og i dag der skal vi simpelthen spille Undertale Yellow. Det her er min historie om hvordan jeg faldt ned i den her mærkelige verden. Først vil jeg fjerne vores mus. Der er nogen, der er forsvundet, og dem skal vi ud og finde. Der er langt ned. Fuck, vi hopper der ned. Undertale Yellow. Begin games. Den optages der væk. Det her, det er som mig. Tiltager til det fans. Det er min stans. Den er faktisk fans. Hvor skal vi hen? Vi trækker bare i den her hånd her. Hvad? Det virker ikke. Det virker ikke. Hvad? Nej. Okay, det er der. For jeg siger Broadwestern Gaming. Hvor er jeg? Nå, men i dag skal vi simpelthen spille Undertale Yellow. Et nyt Undertale-spil, som aldrig før set her på det. Hvor det bliver mega. Og lige nu storytime her. Hvordan fandt jeg det her Undertale Yellow der? Jo, ser du. Jeg scrollede rundt en dag for at finde nogle mods, som kunne hjælpe til gennemsnitning eller et eller andet. Jeg fandt ikke rigtig noget. Men så fandt jeg lige pludselig en Google side med et navn, hvor der stod Undertale Yellow. Så tænkte jeg, hvad er det for noget? Og så fik jeg spillet Undertale Yellow. Og nu er vi så her. Og her er vi så.
Det er så klart. Man skulle ikke ind på Steam for. Men når man er henne, så skal man bare gå ned på on. Og så skal man åbne en fil, der hedder Undertale Yellow. Og så starter spillet. Og som I kan se, så er fight-knappen nu en pistol. Fordi jeg simpelthen har en pistol i stedet for et sværd. Der har vi en pistol i stedet for et sværd. Nu kan vi prøve at gennemføre det normalt. Så vi kan få en illusion af det her spil. Fordi det er nye monstre som den her. Og den her sted, den er væk. Men vi skulle have nogen, der var forsvundet. Hvad er Undertale Yellow? Jo, det er et fangame af Undertale. Og hvad er et fangame, spørger nok? Ved I, hvad faner er det? Altså, du ved, når du er fan af et spil, og et fangame, det er, når du er fan af et spil, og så laver en opfølgelse til et spil. Der var nogen, der var fan af det, og så lavede de simpelthen en opfølgelse til Undertale Yellow, som er historien om Gul Sjæl. Eller det er de antager, der er sket med Gul Sjæl, fordi vi ved det faktisk ikke. Og så spørger jeg nok, hvem er ham der? Den mystiske karakter. Det tænkte jeg også først. Bare jeg kommer til at give meget mere. Og det er så meget kød, jeg laver. Der kommer til at dræbe sig. Det er bare en død. Det er overhovedet ikke kød. 3 XP og 2 guld. Altså, jeg kan nok godt se, det er meget sværere, end det er oprindeligt til. Vi får virkelig lidt. Det er fået svært for guld, og det er svært at gennemføre. Det er faktisk et ret fedt spil. Så de her monstre ikke skader så meget. De her monstre ikke skader så meget. Vi vælger lige at gå videre her. Så der er man og med blandt andet ret mystisk. Sådan. Og sådan. Så vi faldt ned i en ny version af de her ruiner der. Og nu er vi simpelthen gul i stedet for rød. Vi er den gule sjæl. Og hvis det der spejl lige bliver smut. Sidst jeg tjekkede, så burde et spejl altså ikke larme så meget. Men det her spejl brøler jo de steder. Det burde et spejl ikke gøre. Altså, jeg ved ikke, hvad for et spejl I har. Men jeg kan godt fortælle jer, at det spejl jeg har, det brøler faktisk ikke så meget. Altså, det skriger jo slet ikke så meget. Det brøler jo slet ikke så meget. Det der spejl. Der er for eksempel en flagermus her.
også her. Det er mini-lort her. Og det vil lige drible af flagmus. Så vi skader os ufatteligt. Det siger dumme. Blå skulle måske ikke fortælle mig, hvordan jeg undgår. Men heldigvis ved jeg det ikke. Og hvad er det for? Jo, hvis jeg kan fange de blå angreb, dem skal man stå stille for at undgå. Og det orange angreb, dem skal man bevæge sig for. Men hvis man står stille med de blå angreb, så tager man ikke skade af de blå angreb. Og de orange angreb, hvis man bevæger sig, så tager man ikke skade. Og bliver det 3, 28 liv. Det her påse der, det kan godt være ret svært, hvis man ikke lige har tungen i munden. Hvis man ikke lige har tungen i munden. Ja, jeg skal bare holde tungen i munden. Se, så skal vi herind. Noget af en mærkelig rute. Der er nogen af jer nok vil sige, det er noget af en mærkelig rute, men det vil også sige, det er et ret forvirrende layout. Og det her layout er ikke engang det mest forvirrende. Det sidste sted. Det er faktisk det mest forvirrende layout, jeg nogensinde har set. Faktisk det mest forvirrende layout. At det var vist noget, at det vist, og så her, det var vist noget med, at det udkom i den 9. december 2023, så det er faktisk ikke så lang tid siden. Altså, hvem er du? Det tror jeg også gerne seerne vil vide derude. Hvem du er. Jeg tror også gerne seerne vil vide, hvem du er. Kom nu, tag nu den der maske af. Seerne vil gerne vide, hvem du er. Seerne. Prøv at se. Der er også en baggrund. Prøv at se baggrunden. Baggrunden gør også det der, som til angreb. Og så, wow, slap hele af, bare en baggrund. Der er ingen baggrund. Og der er ikke det der med baggrund. Den som gør det, der er ikke regel. Og vi kan undgå den der. Selvfølgelig kan vi det. For vi er gode til at dodge. Så hold op, hvor skader lidt. Altså, hvad er det her? Det er fuldstændig sindssygt. 29, mand. 30.
Get wrecked. At ikke bare musikken bare spontant stopper. Nej, flot, du har klaret det, ved du hvad? Nu stopper musikken bare. Ikke bare sådan med lige så stille film. Nej, den stopper bare direkte. Så er vi 120 level 5. Lad os bare gå videre. Der er jo et save point senere hen. Præcis kommer der sådan nogle og ødelægger de her planker. Og det her, det er langt til. Det er langt mere end det. Rigtig, der kan du godt komme tilbage til sneværden, hvis du kommer ind til det tredje sted. Det kan du ikke her. Når du først er kommet til et sted, så kan du ikke komme tilbage igen. Okay. Lad os lige gå op her og save en gang. Hæ? Hvad? Jeg smutter min farve. Altså, og det er også her at sige. Hvorfor skal Flowey dukke op hver eneste gang jeg saver? Og prøver at save. Så dukker Flowey op. Men tak fordi I så med. Og vi ses i den næste video. Jeg er Sheriff Bro Rastan Gaming, og jeg skal ud og røde op.